Velkommen til min videoserie om hvordan du skaber, opnår og ikke mindst lever det mest fantastiske og rige liv på alle områder. Mit navn er Benedikte Frølich, og jeg er blandt andet foredragsholder og forfatter til succesbogen Nøglen til det rige liv. Plus en masse andre. Men mine bøger, dem kan vi jo altid tage en snak om en anden gang. Dem kan du også finde inde på vores hjemmeside. Se, i hver eneste video uden undtagelse snakker jeg om, hvor vigtigt det er at tage ansvaret. Forstå, at det er dit liv, og derfor er det dit ansvar at skabe det sådan, som du ønsker, det skal være, og som du ønsker, at du gerne vil leve. Jeg oplever gang på gang folk, som fortæller mig om alle de udfordringer, de sidder i og med, om hvorfor at de ikke lige kan gøre og ændre. Fordi når man sidder og, som jeg selv har gjort i stort set hele mit liv, levet det, man kalder offerrollen, så er det alt det ydre, alle de andres skyld eller årsag til, at man ikke er lykkelig, at man ikke har det liv, som man i bund og grund ønsker sig. Det var rigtig provokerende og udfordrende for mig, når mine mentorer i starten ligesom sagde, men altså det der med, hvad det var, jeg skulle gøre for at ændre det. For jeg havde jo alle de tydelige beviser og årsager og forklaringer på, hvorfor jeg ikke kunne dem. Jeg havde så mange udfordringer, og jeg synes, at der var så mange ting, som jeg sad i og med, som gjorde, at jeg jo ikke bare kunne ændre, og jeg jo ikke bare kunne gøre det, som de sagde, når nu jeg havde så mange udfordringer. Og jeg havde meget svært ved, eller det vil sige, at jeg ville faktisk ikke forstå, at jeg havde det ansvar. Fordi når man tager det ansvar, så skal du selvfølgelig også være klar over, jamen så er der ikke nogen vej tilbage. Hvis du tager ansvaret, så kan du ikke samtidig sidde og beklage og brokke dig, og synes, at det er hårdt og det er svært. For de to ting hænger ikke rigtig sammen, hvis du godt kan se det. Altså du kan ikke både tage ansvar og samtidig sidde og have ondt af dig selv og synes, at jamen, det er også fordi. Så fra den dag, du tager ansvaret, så kan dit liv forandre sig. Ikke dermed sagt, at du slipper for udfordringer. Overhovedet ikke. Altså givet det var så nemt, og alligevel vil jeg sige, jamen du skal have udfordringerne, for som jeg også har snakket om i mange af de andre videoer, jamen det er udfordringerne, der jo gør os stærke. Men det er også det, hvis vi vælger at leve på den måde, så er det også det, der holder os fast. Kender du mennesker, som altid er omgivet af eller tiltrækker drama i deres liv? Der er jo en grund til, at de gør det, eller måske endda, at du gør det. Og det er jo også for at netop faktisk at slippe for at ændre. Og det kan godt være, det lyder lidt mærkeligt sådan lige her nu, men jeg vil godt bede dig om virkelig prøve at tænke det her igennem. Når du er optaget, eller når de er optaget af alt det drama, der netop sker i deres liv, alle de mennesker, de skal passe på at tage sig af, eller alle de udfordringer, de kæmper med, så er der jo ikke tid til eller mulighed for at ændre deres eget liv. Og man kan sige, men det er jo alle de synlige beviser, og derfor så på en eller anden måde så accepterer vi det og siger, jamen han eller hun har det jo også svært, og vi kan jo selv se alle de ting, som de nu kæmper med. Det er jo reelt nok, fordi det er jo netop, vi kan se det. Men det er jo i bund og grund kun ting, som forhindrer dem i at ændre. Så mange gange så bruger vi de her undskyldninger og forklaringer til at undgå og netop at tage ansvaret og ændre det, som skal ændres. Så prøv at finde ud af med dig selv, jamen kender du det fra dig selv, eller kender du nogen i din omgangskreds, som du på en eller anden måde også bliver trukket ind i deres drama, og skal sidde og lytte på alle deres udfordringer. Et rigtig godt råd, hvis du i virkeligheden er lidt træt af at skulle sidde og give en eller anden veninde eller en kollega gode råd, fordi de jo kommer til dig og hælder alle deres problemer og alle deres udfordringer ud i hovedet på dig, for at ligesom at trække dig med ind i det der drama. Så prøv at spørge, hvad har du tænkt dig at gøre ved det? Altså ligesom kaste bolden lidt tilbage og sige, ja, jeg kan godt høre og se, at du har det svært, og det er hårdt, og der er rigtig meget i dit liv lige nu, men hvad har du tænkt dig at gøre ved det? Og mange gange, så er personen slet ikke i virkeligheden interesseret i at ændre deres situation. Fordi det kræver jo, at de netop tager ansvaret, og det kræver, at de pludselig skal forholde sig til dem selv. Og det er der ikke særlig mange mennesker, der egentlig
er klar til og har lyst til, så er det meget nemmere at sidde og være stakkels mig og stakkels offer og prøve at se, hvad jeg har klaret, og netop få opmærksomheden og måske omsorg og kærlighed ved at være stakkels mig. Men det er i bund og grund bare en undskyldning og en forklaring, som holder dem fast. Og du ser de her videoer, fordi du vil noget andet og noget mere med dit liv. Så du vil gerne ændre. Og derfor så skal du netop tage beslutninger om, at det er slut med undskyldninger og forklaringer, fordi det gør ikke andet end at holde dig fast. Så er du omgivet af meget drama og mange udfordringer, så prøv lige at stoppe op og sige, kan vide, om det her i virkeligheden er tegn til mig på, at der er faktisk noget andet, noget vigtigere, som jeg prøver at ligesom ikke at ville se, men som jeg bliver nødt til at forholde mig til for at kunne ændre mit liv. Men husk på, som du har hørt igen og igen, hvis ikke du passer på dig selv først og fremmest, så kan du ikke være der for andre, du kan ikke hjælpe andre. Så ligesom i flyveren med iltmasken, sker der noget, du skal tage din iltmaske på først, før du hjælper andre. Du bliver nødt til at tage dig selv og dit liv alvorligt. Og ændre de ting, som du ikke er tilfreds med, og som ikke er gode for dig. Der er ikke nogen, som jeg har sagt mange gange før, der er ikke nogen, der kommer og takker dig, for du bliver i det, du nogle gange sidder i. Så vil du virkelig forandring, så skal du kigge lidt på, hvad er det, jeg accepterer som forklaringer og undskyldninger for, hvorfor jeg ikke kan ændre. Og det er så nemt, fordi det er, som jeg siger, det fysiske ting. Vi kan kigge på det, vi kan se på alle udfordringer, vi kan se på alt det drama, vi har. Og det er jo derfor, du bliver nødt til simpelthen at skubbe det til side og prøve at se, hvad ligger der egentlig bag? Hvorfor må jeg har så meget modstand? Hvad er det, jeg i virkeligheden bliver nødt til at forholde mig til? Og det er jo dig selv. Du bliver nødt til at finde ud af, hvad er dine mål og drømme, sådan så du kan begynde lidt mere målrettet og tage de første skridt frem imod at få skabt dit mest fantastiske liv. Så sørg for at tage ansvaret, sørg for at skubbe drama, undskyldninger og forklaringer til siden, for det er dit liv, og det skal leves så fuldt og rigt, som du overhovedet kan forestille dig. Så sørg for at netop gå efter dine mål og drømme, og så bare skab det.